Det jeg forventer jeg er primært at få lavet en masse netværk. Det er jo det, jeg snakker så meget om. Så jeg vil forfærdeligt gerne holde, for det første holde mit netværk i gang med de folk, som jeg kender, som sidder inde i salen nu. Men derudover også måske få skabt noget nyt netværk med nogle folk. Og så er jeg jo ikke kommet og fortælle om, se om jeg kan tage nogle af de erfaringer med, som jeg har fået i USA, og prøve at se, om jeg kan få dem videre spredt ud i Danmark. Altså mit primære hovedbudskab i dag har været måske nok convenience-begrebet, som er efter min mening er noget af det vigtigste overhovedet, nemlig tankegangen om, at det ikke længere er pris og kvalitet, der er det dominerende, når vi skal lave et eller andet form for valg, både når det gælder, hvorfor et produkt vi vil vælge, når vi er ude at købe et eller andet, eller hvorfor et produkt, medieprodukt, vi har lyst til at lytte til eller deltage i. Convenience i den sammenhæng, grunden til, at jeg bruger det engelske ord, er, at det danske ord bekvemmelighed ikke rigtig har tryghed og lidt tilgængelighed indrulleret på den måde. Og for medier og for kommunikatører i det hele taget betyder det utrolig meget, at man får fjernet den der barriere, der er mellem brugeren og mediet. Et meget rudimentært eksempel kunne være, at grund til, at betalingsaviser har det så dårligt, som de har det, er fordi betalingsprocessen er en barriere mellem de nyheder, som folk gerne vil have, og så forbrugeren selv, ikke? Og det vil sige, det er derfor folk går på nettet i stedet, fordi der har du ikke den der betalingsproces. Så hele den der betalingsmodel, som folk er begyndt at genindføre nu, den tror jeg ikke på. Hovedudfordringen for kommunikationsbranchen lige nu, tror jeg, som er den store udfordring, som stort set alle brancher står overfor lige nu i recessionen, det er den massive decentraliseringstrend, der sker lige nu. Det virker altid i opgangstider rentabel at konsolidere sig og opkøbe alle mulige virksomheder og så blive til sådan nogle store giganter. Men giganter har det med at falde, især når vi ser, at der bliver mere og mere decentralisering, både i folks hoveder og den måde, de tænker på og de forbrugsmønstre, de har. Og det vil sige, hvis man, altså forbrugerne er jo ligeglade med, om produktet kommer fra en stor eller en lille virksomhed, bare de kan komme lidt hen til det produkt, som de gerne vil have, og de er blevet emotionelt connected til det via marketing. Det der gør ondt lige i øjeblikket, det er jo, når de store giganter simpelthen er nødt til at skære ned og blive mindre. Og det giver så også i øvrigt samtidig plads til større, eller hvad hedder det, mindre aktører, som kan vokse sig en lille smule større, der sker sådan en udligning af markedet. Og det er en udfordring at prøve på at modstå det, hvis man er en stor kommunikationsvirksomhed, at man skal skalere ned eller fragmentere ud på en måde, som gør det mest effektivt for ens virksomhed og gør ens virksomhed mest konkurrencedygtig.